Vent lige, vent lige. Sådan der. Skub mig, skub mig, skub mig. Godt det der. Tak. Vent mig! Mike, ikke så hurtigt! Ikke så hurtigt, Mike! Mike, så brems lidt! Mike, vent lige. Vent lige her, vent lige her. Godt lige, vent. Hvad så, er det koldt eller hvad? Det er pisse koldt. Nu skal vi fandme bare, kom så. Mike, vent lige, jeg skal tælle ham på! Ja. Nej, det går lige der, hvor. Documentation and production. Wow. Ideas by Mike Grinham. Åh, jeg kan ikke mærke min hånd, mand. Det er helt fucked. Hvad er det grim? Hvad med din, diller, mand? Hvad fanden sker der der? No, hvad med det? Er det min bukser? Jeg skal ned i varmestuen. Åh, jeg sætter mig bare på varmestuen nu, den gør. Act as you. Join the movie. Ej, det er meget koldt. Hallo, I skulle se hvor mange der kiggede på vejen ned, og de grinede, og det var fuck. Det var alt for fedt. Nå, hallo, skal vi stoppe filmen nu? Ja. Har du den sidste hilsen, Mike? Det er koldt. Lad være, det er fucking koldt. Ses, gutter.